Vi har om præpositioner, også kaldet forholdsord på dansk. Et forholdsord eller præposition er, når man er i forhold til noget. Hvis man har en kasse, kan man for eksempel være på kassen, under kassen, i kassen, ved kassen. Man kan også være fra kassen, bag kassen. Man kan være med kassen, og man kan være mellem kasserne.